Hvad er klokken her, Anders? Klokken den er 8:50 Om morgenen. ja, og hvad er den i med Danmark? Vi er 9 timer bagud, Buller. Så er vi helt enige. Så er vi ikke enige. Så trækker du 9 timer til. Ja. Så er klokken lige ved at være 6 om aftenen. Ja. Ish. Og så når vi kommer på arbejde, når vi kommer tilbage, så bliver det en lang dag. Så skal vi arbejde 9 timer ekstra, mand. Men vi skylder faktisk allerede 9 timer til mester, fordi vi er 9 timer bagud på dig. Det er dumt, det der, mand. Det bliver dyrt, mand. Dyrt. Skru bare ekstra timer på. Ja. Jeg Buller, ved jeg sidder og kigger lidt på nogle billeder, ikke også? Ej, hvor er det heldigt. Er det fordi, Ja. er det fordi du har en computer? Jeg har en computer, der virker, ikke også, Buller? Hvad hedder det? Hvad for en format tager man billeder i, hvis man skal have flest informationer i billeder? RAW. Buller, hvad står de kamera på? Det burde have stået på RAW. Buller. Og hvorfor er det ikke står på RAW? Jeg har ikke pillet heldigvis. Jeg har heller ikke pillet. Nå. Hvem fanden er det så, der har pillet ved det? Så hun har pillet ved de kamera, Buller. Ja, og hvem er det? Hvem er det? Sig, hvem der er. Jeg siger ikke, om det er. Jeg skal ikke afsløre det. Sig, hvem der er. Det er ikke mig, der skal være stikkeren. Det er Kjøller, mand. Kjøller! Det er et lille møgbeskidte. Så vi har 3 dages semishow med JPG ved nu. Jeg har kun været der en dag. Nå ja. Nå, men jeg troede, vi var... Så var det der med forvejen væk igen Ja, der? nu var lige ved at få Ja, nu bliver det forvirrende. Buller, vi ses. Vi er ikke færdige. Pis nu af, mand. Vi er ikke færdige, eller? Jamen, jeg sidder lige og ser billeder. Jeg ser lige, om jeg kunne lægge billeder op. Du ser damer godt, mand. Nej, det gør jeg ikke. Prøv at se, kan du se, jeg har købt en slider? Prøv at se, er du klar? Skal jeg Ja, må jeg lige se slider? Kører den ikke bare i hak? Kører helt flydende, mand. Må jeg spørge, hvorfor løsner du ikke bare den der, og så laver du den der? Det skal du ikke begynde at blive smart. Fordi jeg er ikke videomand, Anders. Hvorfor kører din så stramt på dig? Fordi jeg kan lide det stramt. Men nu når vi snakker Om stramt. om stramt, ikke også? Så Så prøv har lige at jeg se det her, stramt. hvem jeg har fundet her. Hej Buller! Anders. Hvad laver du? Jeg sidder og siger, at jeg er stram. Det er mega stramt. Au, Det er fedt svin. hvad skal der ske i dag, Buller? Jeg skal ned og se, om jeg kan få repareret min computer. Computer, hvad er der sket med min computer, Buller? Den er gået død. Boom. Er du så ikke på vej hjem i flyveren nu? Jo, det burde jeg være. Nå. Buller. Så ikke vi skal ringe til Martin og lige spørge om... Martin hvem? Det var Martin. Martin Pyramidi. Bomdidi. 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 Jeg skal ringe og spørge på Bomdidi i år. Ja. Når man giver en Vi computer. kan jo bare sige til ham, at om han skal have nogle billeder, så må han give en computer. Prøv at høre, Pia. Skal du have nogle billeder i JPEG, så skal du give mig en computer. Ja, hvis du skal have dem i JPEG, så skal du fandme komme. Det tror jeg skulle være en rimelig dårlig forretning. Nå, det er for ham. Det er ikke for os, man. Nej, men jeg tror ikke helt om, hvor han var på den der. Nå, okay. Nå, så finder vi på noget andet. Jeg tror, vi skal spørge Erling i stedet for. Ja, Martin var med Erling. Han laver bare en ny Facebook-side. Ja, han Så er vi faldt videre. Ja. Han laver en... Nyt. Vi laver en indsamling. Lav en indsamling. Nå, Buller, hvad skal der så ske ellers? Vi er lige ved at skulle smide noget tøj til vask. Det er Vi rigtigt. skal vaske tøj i dag. Skal vi vaske tøj i dag? Ja. Du står vaskedag. Har du vasket? Ja. Det er bare nederen, når man er på ferie, så skal man bruge tid på at vaske tøj, altså. Ja. Det siger jeg til dig, mand. Altså virkelig ligesom Bjørn og Det Chris. tager bare mega lang tid at udfylde den her seddel her, mand. Jeg magter det ikke, mand. Nej, jeg magter det ikke. For helvede, mand. Og du har skrevet under det hele. Hvordan kan du underskrive med min... Prøv at høre, du kan da ikke gå ud. Kammerat. Sådan det her, min underskrift aldrig siger. Jo. Det er dokument. Det der, nej. Det er totalt dokumentfast, Du hvis har du tager fået- en vaskeseddel og skriver det under med mit navn og min underskrift. Du gik tidligt i seng i går, så kan jeg gøre, hvad jeg vil. Du kan... Du var fuld. Har du udstedet mit navn rigtigt, mand, din næve? Kylisbær Kyttisbjerg. med y. Prøv at du kan sgu ikke bare... Det der... Prøv at Det kan man sgu da godt. Havde jeg været en dårlig Ved du hvad? kammerat, så havde jeg ringet til politiet lige For nu. det første, så er vi et helt andet kontinent, ikke også? Vi er Ja. ude fra eget postnummer. Ja. Og vi er et helt andet land.
Så derfor må du godt forfalske min underskrift. Ja, hvem fanden skulle opdage, de kender da ikke dig og din underskrift herovre. Det gør det for det gør. Jeg har været før. Så det gør de. Så kan du lave en ny. Det der pisse gider jeg ikke, man. Sluk det lort. Du skal ikke begynde at forfalske min underskrift. Det ligner jo ikke engang sådan, jeg ikke forfalsket, jo. Jeg har jo bare lavet en underskrift. Det er ikke engang en forfalskning, jo. Altså, prøv at høre. Der står bare... Prøv lige at høre her. Der står bare gæstnavn. Og så står der signatur. Der står ikke, det skal være gæsten og det sammes navn, jo. Prøv at høre. Først så går min computer i stykker. Så finder jeg ud af, at der er en, der har pillet ved mit kamera, så mit billede er skyder i JPEG. Ja. Og nu er der kræfter med en af mine bedste kammerater, han forfalsker min underskrift. Altså, prøv at høre, hvad fanden du tænkt dig, mand? Hvad fanden foregår der? Ja. Nå. Var det fedt i Las Vegas, hva'? Det er ikke andet problemer, mand. Det er ikke andet, det er ikke. Det er bare op på bakkebordet. Vi ses. Okay. Ha' det godt. Jeg synes, det tager du forfalsker min underskrift. Det synes jeg kræfter med der. Ja, det er sgu ikke i orden. Det er rigtig skot, det er midt på video, ikke? Nej. Jeg kunne fandme godt fortælle os det, før vi gik i gang med optag. Ja, det er rigtigt. Undskyld, bror. Var det din juice? Ja, det var faktisk min juice, du lige drak der. Super. Kan vi nå ned til en smøg?